Jeg er et rensdyr. Du er en el. Nej, Victor kommer og spiser mig. Victor, kom væk. Åh, nej. Hey du, det her kom gen her sammen med den mandlige muldvarp. Ja. Prøv lige at se, hvad man kan som muldvarp. Prøv at se, hvad man kan. Whoop. Jeg vil også. Og så, boop. Det gør du på W, så ja. Graver du ned i jorden. Jeg trykker en gang, og så... Nå, jeg skal holde den nede, okay. Du skal holde den nede, ja. Så vi er en muldvarpefamilie. Ej. Vi er en stor, skøn muldvarpefamilie. Det der spiller Mope.io. Ej, det har jeg altid drømt om. Hvordan er du blevet så fed, Al? Jamen, det er fordi, jeg er god til at spise. Jeg elsker de her gulerødder herovre. Åh, pas på den der. El. Jeg kommer lige, jeg kommer ned. Det kan jeg godt se, hvor du er henne. Han har bidt fast i mig. Nej, El, jeg kan ikke, jeg tror ikke, jeg kan hjælpe dig. Jeg slap væk. Nej. Okay. Han spiste mig, Komkin. Han spiste mig. Nej, han er efter mig nu også. Ej, det er en dårlig start på vores muldvarpefamilie, det her. Nej. Okay, den kan ikke lige sne. Jeg er død. Nu kan man vælge mellem at være en gris og en krabbe. Jeg kan vælge mellem kanin eller en torsk. Ah. Så må jeg være kaninen. Så tager jeg grisen her. Okay. Okay. Kan vi ikke lave en gruppe, så vi kan se, hvor hinanden er henne? Vi kan prøve at navigere ud på kortet. Skal vi mødes op i det arktiske igen, eller hvad? Øj, der kom en stor boing en, der ved mig. Jeg dør, du. Jeg er en svampegris stop her. Jeg spiser svampe ude i floden her. Den er efter mig. Lad være med det. Kaninen, det skylder sig væk. Kom jeg går væk. Jeg er en kæmpe stor gris lige nu, Komkin. Hvor er du henne på kortet? Jeg er på vej op til hvad det hedder. Jeg er også en grisen. Ej, nu kan jeg være en mole igen. Okay. Ej, bonk, gå væk. Jeg er muldvarpe-man. Jeg er muldvarpe-man. Hold nu op. Okay. Altså, jeg er op der, hvor vi døde før, næsten. Okay, jeg er næsten derop. Min muldvarp, den er ikke så hurtig. Jeg det er prøver. Ikke muligt at spise et eneste andet dyr nu. Ej, jeg har heller ikke spist noget dyr. Der er du, Komkin. Nej, der kommer en stor en, der vil spise os. Det er bare mig. Nej, det er dig. Ja. Hey. Du må ikke spise mig. Hvorfor mister jeg liv? Vi er ude i vinterområdet der, tror jeg. Ej, jeg spiser de her sorte prutter. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Hallo, lad os holde sammen, fordi så kan du beskytte mig. Nå, ej, der kommer en hunter. En hunter. Åh, nej. Det er så godt. Den er kæmpe stor. Den er kæmpe stor, Komkin. Men du er sådan en, der kan spise mig. Og hunteren, den kan ikke spise mig. Åh, jeg er næsten spist den. Jeg spiser ikke, Komkin. Jeg vil se det. Ja! Okay, jeg kan... Komkin. Oh, hvor er du henne? Jeg er et rensdyr. Du er en el. Nej, Victor kommer og spiser mig. Victor, kom væk. Åh, nej. Victor, det gør ondt, når Victor han slår Victor, på en. Victor, det må du altså ikke. Ej, Victor, lad være med det der. Det er noget fjol. Jeg har sagt det til dig mange gange, Victor. Victor er et stort problem. Jeg ved ikke. Jeg vil være større. Du er kæmpestor. Hvordan kan du blive så stor? Åh, nej, Komkin. Jeg er nødt til at være oppe i det arktiske område. Jeg har lige fået at vide, det er alt for varmt. Det er også, fordi jeg har taget halsterklæder på. Hvad er du for et dyr, du? Jeg er rensdyret. Åh, nej, jeg blev spist. Nå, du, det der rensdyr. Nå, så blev du spist. Ja. Så er vi lige ved det. Og jeg kan vælge mellem en mole, seahorse eller en sæl. Jeg skal være en sæl. En sæl? Ja. Hallo, vi skulle være sammen, og så bliver du bare en sæl. Jamen, det er jo ikke. Hey, der er Victor herovre. Victor, gå væk. Det er mig, okay. Der spiser den her lille mus. Jeg er en søhest nu. Victor bliver en bøffel. En bøffel? Jeg er altså en søhest nu. Okay. Ved ikke helt, hvad... Okay. Hvis jeg skal. Hvor er du henne? Jeg er oppe i det arktiske. Den siger bare, at jeg må ikke gå ud, så bliver det for varmt, åbenbart. nej. Kom, kig. Hvor er du henne? Jeg prøver ikke at blive spist af sådan en stor krabbe. Raps din dyr ting. Jeg ved det ikke! Ej, det er jo... Jeg er helt oppe tæt på det arktiske område mod venstre. Okay, det er også. Jeg er oppe i det arktiske område til venstre. Jamen, jeg lever i vandet nu. Jeg er en søhøst. Okay. Så jeg kan ikke komme op til dig. Okay, ja, jeg er en sæl. Jeg må jo kunne komme ud vandet til dig, så. Men jeg mister liv. Er du sæl? Jeg kommer ud til mig. Jeg mister bare liv, så jeg prøver stille og roligt her og spise nogle ting tæt på det arktiske her. Er det dig, der derude? Ja. Nej, det er en Mope.io, den der. Åh, nej. Jeg ved ikke helt, hvad. Jeg blev... Der er noget farligt søgræs eller sådan noget. Farligt søgræs? Nu stopper du. Jeg ved ikke, hvad det var. Men min sæl kunne ikke lige komme gen. Så spawner bare lige ved siden af en rovdyr. Okay, jeg kan vælge mellem et reindeer, deer eller en squid. Jeg tager en squid. Jeg kommer ud til dig. Jeg kommer hen til dig. Jeg er en squid nu. En blæksprut. Okay, du var lige der.
Ja, ja, men jeg kommer hen til dig nu. Der er du. Der var du. Nej, nej, nej. Du må ikke spise mig. Nu er jeg usynlig. Nej, det er sejt. Hvad kan jeg? Jeg kan også. Ja, jeg kom, Kine, du skal passe på. Du skal passe på, ved jeg ikke. Jeg kommer til at spise dig min sprutte her. Den er rigtig sulten. Du spiser mig øl. Jeg synes ikke, jeg kan finde noget, jeg vil... Det er ikke så meget mad, jeg kan få det. Åh, der er en rokke herovre. Ja, det vil lige... ja, skal vi ikke spise den? Lad os spise den. Jeg kan ikke spise nogen rokker, så har jeg sagt. Jeg spiser jeg har ikke fundet et eneste dyr, jeg kan spise nu. Jeg spiser den her. Jeg er meget sulten. Det er længe siden, jeg har fået rokke. Jeg ved ikke, hvordan de ser ud, dem jeg kan spise. De skal bare være mindre end dig. Bare... Jamen, kan så... det er da ikke alt, jeg kan spise. Det er heller ikke alt, jeg kan spise. Nej. Hvad sker der her? Hey, rokken, den gør naller. Kom, kig. Hjælp. Okay, hvor er du stillet deroppe, hvor vi var før, eller hvad? Jeg er helt ude i venstre side. Okay. Tæt på det arktiske. Jeg har fundet en snegl. Jeg nu angriber den her snegl. Okay, ja. Flæk sneglen. Hov, jeg har fundet en sten her. XP-sten. En XP-sten. Jeg kan ikke spise den der snegl der. Jeg er ikke der, hvordan jeg... Gå lidt til højre for... Okay, nu kommer den her Mobio-ting. Gå væk. Stor rokke. Ja. Nå, det er dig, der er usynlig der. Nej. Det er mig, der står og kom kigge på. Okay, nu skal jeg være en jellyfish. Jeg er en jellyfish nu. Der er en stor spækhugger her. Hvor er det sejt. Hallo, det er min XP-sten, den der rokke. Rokke, det er min XP-sten. Det er mig, der gnider mig op af XP-stenen. Jeg skal være den største og ondeste jellyfish, du nogensinde har set. Jeg tror, jeg kan spise alt det, der er grønt omkring for mig lige nu. Ej. Jeg ved, om det så også gælder for dyrene. Jeg kan være en blæksprut nu. Eller en hjort. Kom, Geek, det er min yndlingssten, den her. Den healer mig, og jeg bliver større og får mega meget XP. En rokke. Jeg skal lige ud af vandet, fordi jeg er ved at miste liv. Jeg kunne ikke trække vejret, åbenbart. Oh! Jeg slapper væk, muligvis væk. Okay, jeg kan være en turtle, en zebra eller en donkey. Jeg skal være en turtle. En zebra? Ja. Zebra lyder da mega fed. Ja, men jeg er jo ude i vandet jo. Og jeg går ind på land lige nu. Den her. Jeg knider mig op af den her. Seriøst, du er nødt til at komme hen til mig. Altså, der er masser af XP herovre i mig. Jeg er ude i venstre side op mod arktiske. Jeg ved bare, der er en stor, dum skildpadde her, som prøver at spise mig. Det er mig. Er du en skildpadde? Ja. Jamen, jeg mangler stadig at finde noget, jeg kan spise. At jeg tror, jeg kan spise dem, der er grønne omkring. Jamen, det er du ret i. Det skal være grønt, så kan du spise det. Men seriøst, skynd dig at komme hen til mig, Kamgin, fordi jeg har en XP-sten. Helt ude til venstre, op mod det arktiske. Jeg kommer. Kom, Kine, og sæt kursen. Ja, så skal du bare se løjer her. Jeg vil gerne dele min XP-sten med dig. Woo! Kan jeg spise den der snegl derovre? Ej, du skal spise XP-sten, Kamgin. Okay. Du skal herover have XP-sten. Jeg kommer nu. Ja. Jeg kommer nu. Okay. Jeg kan ikke se, den er væk. Nej. Der var du. Prøv at se et mandig sten her. Gå hen til et mandig sten. Jeg tør ikke, mens du er der. Gnid dig op af den, og så prøv at se, hvor stor du bliver. Ja. Prøv at se. Stenen healer dig. Jeg dør ikke at være på... Jeg er en blæksprut. Kan jeg tåle at være på land? Du skal bare huske. Jeg skal lige skubbe den anden vej. Du skal ikke spise mig. Jeg kan blive... Jeg er en rev nu. Ej. Okay, jeg kan også næsten blive et nyt dyr lige om lidt. Og du er på landjorden nu. Det skal jeg også. 100 dB. Jeg er på landjorden. Jeg vil spise et eller andet. Okay. Jeg skal være en cheater. Sådan der. Din dyr er bare så meget sejere end mine dyr. Jeg kunne blive en rev, og så kunne du blive en gepard eller sådan noget. Hvad sker der? Ej, jeg er oppe i det arktiske stadig her nu. Jeg skal også til den der frække XP-sten. Der kommer en stor, fed rev der hedder God. Det er koldt i det arktiske, min cheater, den er ikke så glad for det arktiske. Hey, sprutemand. Sprutemand, gå væk. Okay, ja. En stor drag. Der er en drag her. What? Der er en, der er en drag, El. En drag? Oh, den er kæmpestor. Jeg flytter mig. Der er en, der er pingvin. Pingvin har lavet en bølge. Nej. Hvorhen? Det kan være, jeg kan æde den. Ja, der hvor vi var før med XP-stenen. Okay, jeg kommer. Prøv at se, vi kan æde den. Husk, jeg er en cheater. Jeg er ikke mit rette element her. Nej. Der er en, der har fundet en XP-sten der også. Nej. Jeg står... Kom, Kine. Det er helt sort, jagt. Det her. Jeg siger det bare. Det er helt sort. Jeg bliver jagtet nu. Okay. Aha. XP-sten. Jeg bliver spist nu, tror jeg endda. Jeg skøjter godt nok lidt rundt her. Åh, nej. Det er min XP-sten. Gå væk, sprutte. Det er min. Jeg flækker dig. Jeg siger det bare. Det er min. El, kom og hjælp mig. Okay, hvor er du hen? Kan jeg spise den der? Okay, jeg går lidt væk fra det arktiske, fordi min er ikke så glad for det arktiske.
Det er min heller ikke. Men, jeg er en cheater. Jeg kan flexe en som dig. Ham der. Ja, gå væk med jer. Jeg dør nu. Okay, jeg gør mig usynlig. Nej, du skal ikke suge mig ind. Hold nu op. Nej, han slog mig godt ham der. Kom, Kine. Det kan ikke anbefales at være en cheater ude i vand. Jeg ved, jeg bliver spist af den her nu. Den hedder OK. Ej, jeg er døde. Ej, kom, Kine. Det er noget fjol. Lad være med det. Det er svært, det. Okay, gå væk. No. Jeg dykker nu. Jeg skal væk fra jer. I er simpelthen så onde ved mig. Hvor spawner den ikke, min nøn? Ej, jeg skal ind til land. Okay. Hold nu op. Jeg er en cheater. Jeg er ikke mit rette element, venner. Kan I ikke lige give mig en chance? Jeg er en hjort nu. Jeg er en hjort, og umiddelbart ser det ud, som om jeg kan spise alt, hvad der kan gå. Så skal jeg bare få noget, jeg kan spise nu. Okay. Okay, jeg er næsten inde ved på landjorden lige om lidt. Sådan der. Ej, hvor er det fedt. Men nej, hvad? Drage, gå væk. Seriøst, drage. Altså, jeg er helt ned i bunden nu. Du fandt dragen! Ja, den er ikke sej. Den sætter ild til mig. Jeg hader den. Ja, den er mega fed. Jeg vil også være en drage. Den ligger på 9. pladsen. Jeg ligger på 69. 7. pladsen. Ja, okay. Altså, du er imponerende. Jeg kan være gorilla eller løve, gorilla. Du kan være sådan nogle seje ting. Okay, kan jeg kaste med min egen afføring? Det håber jeg meget. Gorilla så very fast. Okay, så hvis jeg er i træer, så er jeg sindssygt hurtig. Og W, okay. Så kan jeg kaste nogle bananer. Et XP-sten. Hvordan ser træer noget? Ja, det ved jeg ikke. Det er jo godt for, at de er grønne. Jeg har fundet en XP-sten. Ej, det ved jeg også. Det skal jeg også. Nu er reven igen. Okay. Jeg synes ikke, jeg finder så mange andre spiller. Nej, der er masser af andre dyr, men jeg ved ikke, om de nødvendigvis... om det er nogen spillet bare har placeret. Okay, jeg er oppe i trætoppen, og nu spiser kokosnødder. Det er jeg vild med. Jeg kan kaste med kokosnødder. Okay. Det er bare det bedste. Der er bananer her. Nu kan jeg kaste med dem. En eller anden stor ting. What? Det er en kæmpe drage, den der. Nej, jeg er lava. Puha, nej. Det var dårlig taktik. Dårligt. Jeg har mistet min XP-sten. Lad være med det. Det er ikke så godt. Der var et eller andet stort dyr, så jeg flyttede mig. Okay. Jeg kan aldrig finde noget, jeg kan spise. Kom, Kine, du skal bare spise. Det er et stort til selvbuffet. Du skal ikke lade være med det andet der. Det er noget fjol, du har gang i. Der er masser af mad, men jeg vil spise andre dyr. Ja, yes. Nej, I skal ikke spise mig. Hallo. Nej, jeg blev spist af en krokodil. Okay, jeg vil være... Hvad kan jeg være den her gang? Jeg må prøve at se her. Jeg skal være noget sindssygt sejt den her gang. Jeg siger det bare. Fedt. Det skal lige passe. Jeg glæder mig helt vildt meget til at se. Nå, okay. Jeg kan være en cheater eller en stingray. Jeg tror, jeg tager en stingray. Sådan der. De virker lidt for OP, nemlig. Den der. Okay. Sådan der. Der er den snegl herovre. Den skal lige stikkes lidt i. Sådan der. Ej, jeg flækker den her snegl. Kom, Kine. Jeg jager den her hjort her nu. Du skal vise dem, hvem der bestemmer. Det er rigtigt. Der bliver en kæmpe stingray. Jeg håber, den sidder fast lige om lidt. Jeg løb derud, hjort. Sådan. Spiser jeg der med mig. Jeg spiser en hjort. Sådan. Og nu er jeg skildpad. Jeg er gang med at spise en jellyfish. Gå væk. Jellyfish, kom her. Nej, du skal ikke gå væk. Du skal komme over til mig. Sådan her. Hvor er det dumt, det her. Jellyfish, hallo. Hallo. Hvor er du egentlig henne, her? Jeg er sådan lidt i midten, helt ud til venstre. Det er også. Fedt, mand. Jeg kan være en pufferfish. Ej, jeg blev stukket af en eller anden jellyfish. Ja, det skal jeg lade være med. Det er ikke så godt. Jeg har fundet en XP-sten. Seriøst, de der snegle, ikke? De er faktisk rimelig gode. Nu. Jeg ved bare, jeg er en stor rocke nu, og den her snegle her, den er så færdig. Det er mine, de der. Sådan der. Væk med dig. Hallo, Sky. Det er mig, der er den ondeste jellyfish her. Gå lige væk. Dø! Sådan! Det giver helt vildt meget experience point at dræbe dit andres dyr. Ja, det gør. Det har jeg også fundet ud af. Det er meget bedre end XP-sten. Ja! Kom her! Nu har jeg endelig fundet ud af... Okay, jeg kan blive en løve, El! Ja! Det er da, jeg tog gorillaen. Jeg ved bare, at løve. Okay, så kan den der bjørn tage æde mig. Hvad laver du? Elefant? Hvorfor er du herude? Der er en elefant i vandet. Hallo? Nej! Elefanten spiste mig. Jeg kan brøle. Ja, brøle lige af den der elefant der. Jeg siger det bare. Ja. Er der elefanter også? Ja, jeg er lige blevet spist af en vandelefant. Jeg er et løveel. Jeg er dyrenes konge. Jeg er en XP-sten der. Sådan. Ja, jeg er stingray. Sneglebetvinger. Den var rigtig god. Sådan den der. Den stingray der, den fik jeg altså dræbt mange med. Og med mange mener jeg to eller sådan noget. Ja, det er bedre end ingenting, kan man sige. Det er min bøf, den der. Så meget bedre end ingenting. Ja, okay. Jeg spiser.
Okay, der er en snegl. Det er min snegl. Gorilla, gå væk. Det er min snegl, den her. Jeg siger det bare. Jeg spiser kokosnødder, Lina. Jeg er en løve, der lever af kokosnødder. Det var skønt. Vegetarløven. Ja. Jeg vil jo spise den gorilla ud af vandet. Hvad laver en gorilla ud af vandet? Jeg siger det bare. Åh nej, den, jeg rocker. Nu er jeg, nu er jeg kommet bagud. Nu er jeg en turtle. Det er gået den forkerte vej lige nu. Ja, jeg er på level 52 nu. Hvor eller kan vi se level? 52 og 20 plads. Og oppe i venstre side der. Nå, det er okay. Ja, jeg er nummer 60. Jeg er lige ude at drikke noget vand her. Det er det farligste tidspunkt for en løve, det er, når man drikker vand. Ja! Der er en stor muldyr, der sidder fast. Det er det bedste nogensinde. Den sidder fast igen. Okay. Kom her. Nej, muldyr. Fik jeg den? Jeg tror ikke, jeg fik den. Du skal passe på. Den gemmer sig altså nu, og nu er der en krokodil efter mig. Ja, det vil jeg lige passe lidt på med de der krokodiler der. De kan bide i en, og så er det bare au. Jeg siger det bare. Oh god. Okay, nu er den efter mig, krokodilen. Så skal jeg nok holde mig væk fra vandet. Ja, nu blev du spist elefanten. Yes. Okay, så er stingray igen. Så gælder det om ikke at lave gedd i den. Ja, det er det værd. Hvad sker der her? Der, jeg har fundet en busk, jeg kan spise. Eller en stor svamp. Jeg ved ikke, nu ud af den. Åh, en stor farlig løve nu. Den der kæde. Hey, det, sådan der. Yes, næsehorn. Dø. Det kan godt være, jeg er ude af mit rette element, men jeg nakker dig lige. Nej. Godmord, mand. Seriøst, kom Kine. Okay. Det er mega dårligt at kravle op på land for at nakke et næsehorn. Man, stingray. Jeg er en bjørn nu. Nu jager jeg den her hjort her. Ej, den lavede en brud, så... Ej, kom nu. Turtle, sådan der. Jeg skal være en turtle. Jesus Christ, kom Keen. Det går virkelig dårligt. Det er en dårlig dag for Alien Gaming, jeg siger det bare. Elefanten er efter min bjørn. Den slog mig med snablen. God. Du skal huske at passe på. Jeg siger det bare. Den dræber nu, den her bjørn her. Eller den her elefant. Oh no, you were eaten. Hvordan kan elefanten æde en bjørn? Jamen, det ved jeg ikke. Du var en vegetarløve før, og nu har du mødt en kød en elefant. Jeg var en stor, dejlig bjørn. Lad os lige mødes op igen. Okay, jamen, jeg er helt ude til højre, næsten oppe i hjørnet. Det er dumt, det her. Er du et landdyr eller et vanddyr? Jeg er et vanddyr. Så er jeg en stingray nu. Helt... Var det dig, der var lige der? Nej, jeg er lidt alene her. Jeg er ved en jellyfish lige nu. Okay, skal vi holde os til at være vanddyr nu, eller? Ja, jeg synes faktisk, at vanddyrene er lidt sjovere. Det synes jeg også. Indtil vi kan nå... Indtil vi kan blive drager, så tror jeg, at vanddyret er det rigtig gode. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg er helt oppe i venstre hjørne næsten. Jeg er i højre hjørne. Damn it! Ja, det er selvfølgelig ikke så heldigt. Du må lige bruge dine stingray-kræfter der. Jeg er jo bare en lille skildpadde. Vi er ikke så hurtige, skal du tænke på. Der er en snegl! Jeg er en stingray nu. Jeg dræber den her snegl der. Der er helt vildt mange, der vil... Okay. Jeg er altså en løve nu, for jeg var lige ved at dø der, så jeg kunne opgradere til en løve, så gjorde jeg det. Ja, okay. Fair nok. Men så bevæger jeg mig over mod højre nu. Over til dig. Det er fint. Sådan som jeg æder alt på min vej. Jeg nakker den her snegl, fordi jeg skal altså bare være den største, ondeste stingray, du nogensinde har set. Kom her. Dum kanin, kom nu her. Sådan der. Der bliver en kæmpe stingray der. Du kan ikke komme igennem der, kanin, kan du? Væk. Du er den gris. Sådan der, jeg skal lige væk. Gå væk. Sådan der, gå nu væk, din åndssvage. Hvad er du en sæl med ting, jeg ikke kan lide? Der er en sæl her. Sælerne er også farlige. Jeg synes, alle dyr er farlige. Elefanten er sindssygt farlig. Nej. Despacito derovre, den ser farlig ud. Sådan der. Der tror jeg lige, du fik... Jeg viste dig, hvem der bestemte. Lakonda YouTube. Ja, ned med den, mand. Lakonda YouTube. Hvis du den lige, hvem der har boss. Ja, det tror jeg nok lige, jeg gjorde. Sådan. Okay, pufferfish, sådan der. Sådan der. Jeg ligger på 45. pladsen. Jeg tror aldrig, jeg ligger så højt. Ej, kom Kine. Du er lige en plads foran mig. Sådan. Ej, tænker vi, at jeg ligger så tæt nu? Der er en stor hjort her, jeg æder nu. Sådan. Både jeg den, eller forsvandt den bare? Det ved jeg ikke helt. Sådan der. Jeg skal passe virkelig meget på. Jeg spiser kun de her snegle lige nu. Jeg er en pufferfisk, der lever af snegle. Det troede jeg aldrig nogensinde, jeg skulle sige, men... Du er en pufferfisk, der lever af snegle? Ja. Det er da indlysende. Ja. Det er... Jeg er en løve, der lever af svampe. Der er en elefant. Du kører stadig vegetarløve. Åh, nej. Der er elefanten efter mig nu. Åh, nej.
Er du nummer 44 nu? Jeg er nummer 45 nemlig. Jeg er nummer 46 nu, men elefanten er efter mig. Det er mig, der har overhældet dig så. Jeg bliver spist af dumme elefant. Yes, jeg er en sværfisk. Sådan der. 100p. Den jagter mig helt vildt, den her. Kom nu, dumme løve. Ja, du skal huske, du skal passe lidt på, kom Keen. Jeg er død. Ej. En eller anden roser. Ej. Den der elefant var bare mega svær. Ja, det er en dårlig dag for kom Keen Gaming, kan jeg høre. Det er en rigtig god dag for kom Keen Gaming. Nu er jeg en Stainray igen. Det gik rigtig godt, til jeg var en Stainray. Jeg kan bare finde nogle snegle. Der er to snegle her. Og dem... jeg er helt over til højre nu. Nice. Det er også ret meget over til højre lige nu. Jeg har lige stukket den der. Der var nogen. Skal lige passe på den der. Den ser ond ud. Okay, snegl. Prøv at høre her, snegl. Jeg er en sværfisk. Jeg bestemmer. Det er mig, der bestemmer. Nu er jeg altså en pufferfish. Ja, de er også rigtig søde. Nu bliver jeg nede i vandet. Det går godt, når jeg er nede i vandet. Er det meget nemmere at være nede i vandet? Jeg er en hej nu! What? Hvordan blev du en hej? Det ved jeg ikke, men jeg ved ikke, hvorfor den... der kom sådan et rovdyr hen og ville æde mig. Men så i stedet for at æde mig, så gjorde jeg mig selv farlig, og så døde den. Den der ville æde mig der. På, what, altså, på man? Fisken, du er vild. Hold op. Og så blev jeg bare en hej. Okay. Isbit, der skrige, der kom Keen! Hej! Nej, jeg må ikke æde dig. Jeg er en sværfisk. Jeg er en hej. Jeg har kæmpet mod hej, de er ikke sjov. Hey, du skal ikke gøre dig usynlig for, mig. Nej, lad være med det. Hey, der er en flodhest. Kan du ud? Ja, kan du? Er den også farlig for dig? Ja, den er rød. Både dig og flodhesten er rød for mig. Ja, flodhesten er også rød for mig. Jeg skal have den her snegl her. Det er min bedste ven. Den neder mig nu. Sådan, så er den nede i min mave. Ouch. Åh nej, den der flodhest der kan jeg ikke lide. Ej. Slap jeg væk fra den nu? Ja, det tror jeg. Den nu læfter dig i stedet for. Den jagter ham, der Lakonda YouTube. Lakonda YouTube. Det er en dårlig dag for Lakonda YouTube Gaming. Tror jeg nok. Kommer Kim Keen og Demandiel Gaming bare lige og napper ham. Sådan der. Ja. Seriøst, hvornår har jeg vundet det her spil, Kim Keen? Jeg synes, jeg er rigtig god. Jeg er på 25. plads nu. 25? Okay, nu er jeg en octopus. Hey, jeg kan spise den der pufferfish. Åh, nej. Jamen, pas på, når den gør så stor der. Ja. Okay. Nej. Flodhest. Flodhest. Sådan der. Flodhest, gå væk. Du skal ikke nakke mig, dumme russer. Eller hvad det nu er. Ja, dumme russer. Sådan der. Gå nu væk. Dumme stingray. Gå nu væk. Kom, Keen, kom og spis den. Du er en hej. Du må kunne spise den der. Okay, jeg kan ikke spise de der flodheste der. De er sindssyge. Ja. De er OP. De gør naller. Lad komme der, YouTube. Hvad er du? Jeg stikker af. Jeg er uden flod nu. Sådan en der. Dårlig dag for Lakonda YouTube Gaming. Ej, russer. Russer man. Gå væk. Sådan en dumme flodhest. Ej, der er Mixen. Mixen spiser mig. Ej. Nå, nu dør ham der flodhestemanden lige om lidt. Ej, det gjorde han så ikke. Han forsvandt. Seriøst, kom Keen. Det er så dårligt, det der. Jeg hader det. Hvad for noget? Jeg er blevet... Jeg døde jo. Ja, det er irriterende. Nu skal man pufferfish igen. Pufferfish var meget god. Du skal bare, når de er bespist, og så holde W inden. Så bliver du til sådan en stor en, der stikker. Jamen, det gør jeg også. Og jeg stikker lige den her snegl. Sådan der. Ja. Det er sådan en dum blæksprut, der. Sådan der. Og der er du, kom Keen. Nå, det var dig, jeg skulle til at æde det. Nej, der var en anden en. Sådan der. Så er jeg swordfish igen. Jeg nakker, der er Allan her. Skal vi nakke Allan? Ja, kom Keen. Du har spist hænder, mand. Må lige passe på. Lakonda YouTube, you're going down. Sådan, mand. Sådan der. Prøv at se, en stor... jeg er så stor og tyk nu, jeg ikke kan bevæge mig. Ej, jeg kommer op til dig nu. Sådan der. Jeg har overvejet at gå i land, fordi jeg er jo jeg er sværfisk. Tror du ikke, jeg kan gøre noget der lige sprede lidt op på land? Du er en landfisk? Ja. Sådan der. Det er mine snegle, de her. Mine snegle. Alien snegle. Sådan der, ja. Jeg har fundet en XP-sten her. Den knubber mig med. Ej, den bliver jeg glad for. Sig det bare. Sådan der. Ja. Jeg har blivet chokbust. Fedt, mand. Okay, men der er en svær... Stej! Kom, Keen, pas på. Jeg er her. Lidt den der snegle. Okay, der er en stingray. Den skal man også lige passe på. Ja.
Og den der DME, den skal man også passe på. Ja, det specielt ham DME, der. Ham vil jeg passe meget på. Han er giftig, han smager ikke så godt. Jeg bliver hele tiden stukket af den der åndsvage stingray. Hvordan skal jeg nogensinde? Har du ikke nogen hejtræk eller sådan noget? Jeg kan dykke. Ja, okay, det er måske ikke så. Det er ikke så OB. Nu kan jeg blive... en blæ ind. Jeg er en killer whale nu. Du skal ikke dræbe mig, hallo? Jeg ved ikke, hvad den kan. Hey, du, var dig lavet den bølge der? Hey, det er min snegl, den her. Det er en god snegl. Du har en kæmpe snegl. Sådan der, jeg klikker bare. Jeg aner ikke, om det hjælper at klikke. Jo, man kommer sådan frem, ikke? Jo, den laver sådan nogle små bølger frem eller sådan noget. Man kommer lidt frem i hvert fald. Oh. Men det er godt, at det er skidt. Oh, hvis jeg laver højre klik her, så kan jeg lave charge. Væk. Det er mig. Sådan, nu sidder den fast. Sådan der. Det er min snegl, den her. Den tager jeg. Hvorfor kan jeg ikke få den der? Jeg ved det ikke. Det... Snegl. Okay, nu kan jeg være en octopus og en krokodil. Jeg tror lige, jeg skal prøve en krokodil her. Jeg aner ikke, hvor de der bølger, jeg kan lave af. Jeg vil være en anden. Jeg ved ikke, hvad den der spækhugger med. Spækhuggeren er neden. Okay. Gå lige væk, Stingray. Der er en elefant. Stingray, gå nu væk. Jeg er en krokodil. Hallo, jeg er en krokodil. Du burde være bange for mig. Selvom jeg er en ret nuttet krokodil. Altså, jeg spiser bare løs nu her. Jamen, det er en stor buffet jo. Det er fint. Jo. Men man skal bruge rimelig meget XP, hvis man skal... Hvis man skal være dragen. Her, ikke? Så jeg skal være dragen, ja. Nej, den her snegl, det er lige mig. Sådan der. Armen. Jeg er bare sådan en baby spækhugger. Jeg kan ikke noget. Jeg skal bruge 500.000 experience points. 500.000? Hvor er der en shop, så jeg kan bruge Robux? Ja, det har været lækker lige nu. Jeg vil bruge Robux, så jeg kan... Ej, sådan der. Jeg ved ikke. Der er en snegl der. Altså, det er da meget sjovt, Kamkin, men tror du nogensinde, at vi kommer helt op og ringe det her? Nej. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Ikke med mindre, jeg æder dig lige om lidt her. Ej, det skal jeg lade være med. Spis en snegl. Hvis jeg nu spiser dig, så kunne det være, at jeg vandt. Kan du ikke. Kan du ikke? Du er en krokodil. Ja, prøv at se nu. Hey, Kamkin, nej. Du skal ikke spise krokodiller. Vi giver diarré. Der er en stor en bag mig. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg lige gjorde der. Men det var fedt. Du spiste mig, Kamkin! Yes! Jeg åd den mand i el! Seriøst, Kamkin. Nu. Altså, jeg tror, vi er færdige her nu. Ja, jeg er blevet til en flodspækhugger, der lige har et mand i el. Ej. Vil du rappe en eller anden outro? Jeg vil godt lige sige... Tusind tak, fordi I så med, venner. Hvis mig og Kamkin skal være de her spisende dyr igen, så tror jeg nok lige, vi skal have noget hjælp. Der er dragen! Ja, Kamkin bliver lige spist af dragen, det er også okay. Men hvis I har nogle gode tips til os, det er, hvordan man kan blive dragen, så må I gerne skrive ned i kommentarfeltet. Ellers så vil vi bare gerne sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I nød det, fyr et like og en kommentar, det vil også være rigtig fint. Fedeste rap nogensinde, det der. Jamen ja, det er der mange, der kalder mig. Fed rap, mand. Yes, det var alt for os i dag, så vi ses. Ses, mate.